Slægten Sink kom til København sidst i 1700-tallet på invitation fra kapelmester Johan Abraham Peter Schultz, som inviterede sin gode ven, Hardenak Otto Konrad Sink, til København for sine pædagogiske evner. Han var en dygtig musiklærer, og han skulle lære det københavnske operakor at synge. Fordi Schultz havde store planer om at producere store, berømte operaer i København. Det blev det ikke til, men det blev til nogle syngespil, som handler om tidens store temaer, nemlig frihed, ligheden, brugerskabet og dannelsen. Det var i skyggen af frihedsstøtten og bøndernes frigørelse og stavnsbåndets ophævelse. Desværre måtte Schultz forlade landet allerede i 1794. Det var sådan i 1794, der brændte Christiansborg, og Schultz kastede sig modigt ind i flammerne. Og han fik ikke reddet nodearkivet, han fik dårlige lunger og måtte derfor rejse til udlandet. Men undervejs blev skibet blæst til Norge, og det forbedrede jo ikke hans tilstand, så han døde kort efter. Og tilbage i København, der sidder så Hardenak Otto Konrad Sink og tænker, hvad skal han så bruge sin tid på? Han prøvede selv at skrive et syngespil, men det blev ikke nogen succes. Så han tænkte at bruge sine pædagogiske evner. På det tidspunkt havde man netop oprettet Danmarks første lærerseminarium, Blågårdens Seminarium, hvor man uddannede skolelærer. Og det vigtige, tænkte Sink, det var, at skolelærer jo ikke bare skulle lære folk at dyrke kartofler og læse og skrive. Nej, hvis de også kunne lære folk at synge og synge i harmonier, og lære folk om nodelæren og harmonilæren, ja, så vil de også selv blive bedre mennesker. Og det gør han. Han bliver syngelærer på Blågårdens Seminarium og arbejder der i adskillige år, indtil seminariet bliver fuldt af englænderne, så kommer forbi i 1807 og brænder København af. Dermed også seminariet. Den arv Schultz har efterladt, det er jo de mange skolelærer, der rejser ud i landet og lærer folk at synge. Det giver folk en bestemt tone, en bestemt sang, en bestemt klang. Der står på kirkegården et gammelt frønnet bræt. Og den har vi jo med os, og det er jo det, vi i dag synes er ligesom den danske tone. Og om det så er Carl Nielsen og Kim Larsen, så er det jo en del af vores måde at synge på den dag i dag. Mens hans liv var fuld af sten, men på hans grav i døden, man gav ham aldrig en. Schultz skrev selv mange sange, men de fleste af dem er gået i glemmebogen. Der er dog en af dem, som blev et stort succes i 1800-tallet. Det var melodien til Grundtvigs tekst Langt højere bjerge, som i mange år blev regnet for Danmarks uofficielle nationalsang. Langt højere bjerge, så vide på jord, man har en, hvor bjerg kun er bakke. Men gerne med slette og grøn høj i nord, vi denne man tage til takke. Vi er ikke skabte til højhed og blæst, ved jorden at blive det tjener os bedst.